Får du gang i ham, den anden, der ligger her, eller hvad? Nej. Jeg ligger med at tømme den her safe her. Er der panser derude? Du bliver bare der. Ja, der er masser af pand. Hvor mange penge får vi? Jeg har fået 30.000 for den der cash register. Tag ham, Kim. What the hell? Bro. Kan I to finde ud af at opføre ordentligt? Please? Altså... What tak. the hell? Det giver sgu da ikke mening, at jeg kommer op, men jeg skulle... Jeg tjente 86.000. Fuck, det er godt, faktisk. Får lige et gidsel ud, så vi får penge for dem. Så kommer jeg lige herud en gang. Hvad hedder du? Jeg hedder Kalle. Goddag, Kalle. Nu skal du høre situationen her. Vi har 2 gidsler derinde. Ja. De har fået et bat i røven. Og for det ene gik... Stå stille, kammerat! Tænk, at de får penge inden for banken. Stopper du? Så kan vi også skal have halsen over på ham. Den ene, det er fint nok. Det synes jeg ikke her. Jeg synes, vi skal finde en kreativ løsning her. Ja, I kommer med 50.000 og så fri passage. Det er 2 gidsler. 2 krav. Tænker ikke 50.000, det er jo en sådan. Nu bliver ham der lidt. Altså, hvad laver ham der? Vi har kun et gidsel lige om lidt. Det ved jeg ikke, om du lige kan følge os i. Sætter du dig bare på knæ her, kammerat? Jeg tager mig ud af bilen. Så what? Nej, han sover ham der. Undskyld, vi har bare lidt gidsel, der sover. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor har han på os legat 3 gange. Ja, det er bare skyder ham, når vi går ud. jeg skulle ikke have taget en pistol med. Nej, hvis du skyder ham, så er vi fucked. Nej, men hvis vi bliver fanget, så er fuck. Vi bliver ikke fanget. Vi går ned og stjæler et fly. Det hørte I mig før, da jeg råbte af dem. Ja. Så kom! Hvor ham den anden? Han ligger Nå. og sover. Nå. Ja, okay. Han ligger og sover der på jorden. Ja, Vi har lige noget, vi er lige betjent på vej ned og afhente pengene, men der går lige lidt tid, fordi det skal lige hentes og transporteres tilbage. Jamen ham den anden, han ligger bevidstløs. Han er stadig at leve bare roligt. Han har haft lidt en hård dag, så han blev lidt træt af at læse noget. Jeg tror, det er fordi han ikke er nok med. Er det nogen, der har noget mad, inden jeg går bort lige om lidt? Det er altså ikke med. Det er ikke løbet noget andet, tror jeg. Jeg har en sennep. Nu røver vi butikken. Nu gider vi ikke... Det er jo fordi, vi kommer for at købe noget jo. Så kan vi bare tage noget mad derinde fra. Jeg tænker... Jamen så tager jeg lige noget mad. Giv mig lige 2 sekunder. Jeg har en her, der... Er nogen, der har noget mad, jeg dør? Fordi vi kommer ikke købe noget. Kan jeg røve det? Nej, skal jeg rejse mig op? Det er ham, der... Er der nogen af jer, der har noget mad for helvede? Ah! Jeg har sennep. Bliv. Altså, hvad, fatter du ikke noget, eller hvad? Det er helt vanvittigt. Kim, jeg har lagt sennep til dig. Tak. Prøv at det der er planen, ikke? Og det er, at vi skal fandme have dig til at hente din helikopter. Jamen, de bliver sure, hvis vi flygter til luften. Nah. Jo. Nå. Hvad fanden gør vi så? Rullepølstræbende. Aha. Din, han kører bare med bilen, så holder vi gidslet hen. Så kan det jo ikke gøre noget, hvis de er... Ham der, han er grædet igen, ham der. Det er der jo... Det er jo, vi går lige og snakker videre. Ja. Hvis du går næste gang, så ryger du. Fremtiden, det vil jeg skyde på. Ja, det var ikke sjovt at løbe efter. Løbe op. Jeg stikker ham, jeg gider ikke mere. Skal vi ikke bare aflive ham her? Nej, bare vent. Jamen, jeg lever sgu stadig. Ja, men kan du ikke sige til din kammerat, at de skal fatte noget? Du skal lige fatte noget! Ja, tak. I får penge af det Ej, her. så ligger jeg mig lige til at sove igen hurtigt. Det er ham, der afleverer vi for pengene, fordi han fatter mindst. Har vi penge, mand? Roligt. Vi skal have den pistol ind i butikken igen. Det har vi faktisk. Altså, jeg trækker den. Sætter dig bare på knæ. Ja. Ham der underbukser i kigger for 50. Han er altså overhovedet ikke det der. Bare få dig lige lidt længere tilbage i butikken her engang. Prøv på noget, så har jeg 20 på hans hovedpistol. Så sætter du dig bare her. Det her. Ja, det er. Ja.
Så kan I ikke komme og sige, at I skal have en af jeres fodboldspillere til væk med penge i morgen. Det er ikke sådan, vi gør det her. Hvad vil I gøre? Altså, vi har jo stadig gidsler eller noget der. Så er der bare ikke nogen forhandlinger, vel? Sådan tingene ligger. Så kan vi jo også bare slå dem ihjel, det er fint nok. Så ved I jo godt, så hvis I gør det. Så slår vi jer ihjel. Altså, I det er jo samlet. Altså, det var en... Jeg kan ikke slippe ham nu, hvad fuck? Jeg kan ikke slippe ham mere, er der nogen der kan tage? Ja, så siger jeg. Skal jeg lige lukke øjnene hurtigt? Nej, du skal sætte... Er I snart færdige, tjemmer? Hold Hvad siger du? Sæt? Ja, sæt dig på den. Nej, jeg sætter det ikke. Jeg sætter på den. Sæt, og så eskorter, altså. Du er helt væk, mand. Nej, fordi jeg kan ikke gøre det for helvede. Hvad for helvede? Det ved jeg ikke, hvorfor. Jeg kan ikke bære. Nå. Jeg hjalp dig skulle lige her. Har I pengene, eller hvad? Jamen, prøv nu, at vi skal jo lige have fundet Nogle nogle penge, der så kører samlet. forhandlinger. Jamen, Eller I også skal jo så ikke... kan I bruge på 2 fri passager, så ingen penge. Det er op til jer. Ja, vi skal have penge og fri massage, men så skal ham der idiot jo ikke holde det her jo. Nej, så skal der ikke købe sig, men så bliver det... Nej, altså, Nej, der er ikke nogen, der kan snakke ham her altså. til fornuft. Tag ham lige tilbage. Han er bare overstået. Så er vi enige om, I alle sammen kører på én gang. Yep. Godt. Og Men kan vi så ikke få de penge nu, fordi ham her, han fatter ikke noget, altså, det er jo helt vanvittigt. Jo, det kan vi godt. Vi kører, hvornår kører vi? Og Morten 3, du må gerne komme frem med pengene. Mig igen. Kom så Hvem frem med modtager pengene? Det gør jeg. Det gør jeg. Ja, det gør jeg. Yes, okay, Benny og Lars, er vi klar eller Kan I hvad? begge to ikke lige gå ind og holde styr på inden her, så har jeg styr på det her med. Nej, vi skal Yes, stå ham sir. ude, når han alligevel tager pengene. Når du tager pengene, så slipper man fri jo. Så i tilfælde af, at du tager uploaderen, så følger mig og træerne. Bliv derinde, din. Hold kæft. Så skal Fnin. vi rense og Fnin. kalde butikken Hvad siger du? og bruge... Jeg siger, bliv derinde. Sådan. Bliv derinde, så er vi gidsler. Ja, tak. Hvad, vi skal tage lidt pengene, er det der? Og så kører I samlet. Jeg tror det passer. Yes, værsgo. Pengene passer. Vi kører nu. Så jeg får ikke til at tage imod. Lad så lige på håndjern af. Nej, vent, for helvede. Ikke kør, vi skal lige snakke på tid. Vi skal gå indenfor igen. Hvornår må Ind vi igen. køre her? Ind igen. Rolig. Selvfølgelig. Sæt dem bare lige ned igen så. Hvorfor fanden har de taget med skidset? Fordi det er jo en betaling. De får gidsler for 50. Kan vi ikke lige bytte gissel? Jeg vil gerne derude igen. Fede kæft. Får vi også fri passage? Det håber jeg fandme, vi gør. Ja, vi kører 15.03, siger han. Modtaget. Jeg sætter mig lige ud i bilen og gør mig klar. Low-key, kan vi ikke bare smutte før tid, mand? Hvordan flygter vi? Jamen, kører de alle sammen ud og skrev Jeg er syg til at flygte på politiet. Ja, jeg tænker, at Kim han har en god plan. Nej, jeg kender den sygeste plan. Okay, Kim, du har planen. Ja. Jeg er sygt lort til at køre. Der er klar, din. Der er under 1 minut til, så kan vi ud. Arthur, kan du køre? Det er Kim, han er lort, jo siger. Ja, jeg er endnu værre. Hvor fanden er du hen tilbage nu? Ej, han er så fast her. Fuck, han er mærkelig, ham der. Ja, vi kører nu. Kom. Kør. Kom ned. Det skulle ikke være så fedt at komme ned. Oh my god. En motorcykel og... Fuck, mand. Husk at spænde selen, venner. Ja. Ej, det går så galt. Jamen, jeg har fuld tank, så må vi bare håbe, det kører galt og sådan noget. Ja, vi oppe i Palido. Jamen, det værste er, gutter, jeg tror faktisk, der er uendelig tank på elbiler. Seriøst? Nej, okay. Det gør jeg ikke. Du kører op til Nationalbanken, og så kender jeg den sygeste flugtrute. Vi løber ind igennem Nationalbanken, så løber vi op på taget. Og så... Og hvad så? Så står vi på taget og kugler eller hvad? Det er en lortig idé. Ja. Altså, nej, fordi normalt, altså ja, den virker godt, når man er ude og sælge stoffer, fordi du kan have en bil holdende om på bagsiden, men vi har jo ikke rigtig forberedt os på det her. Det er lidt der problem. Altså, det er butiksrøveri, hvad fuck sker der? Jeg tror faktisk, det er rimelig normalt at have 2 patruljer og en motorcykel på et butikstrøje.
Jeg har set politistøveri før, der var kun 2 patruljevogne. Men det kan godt være, fordi de ikke kan være så mange på arbejde. De er jo ivrige, de der betjente der. Husk, vi skal fandme ikke pitte dem, og vi skal heller ikke skyde på nogen. Nej. Jeg piller ikke nogen. Hvis motorbetjenten kører ind i mig, så er det hans egen skyld, altså. Lige får du bare kan break-check ham. Jeg prøver at break-check ham. Okay. Skal vi lige ind og spinde hjul, eller hvad, gutter? 2 sekunder, betjente, vi skal lige. Ej, fuck det fedt, hvis vi kører sådan lige... Vi skal finde en eller anden måde, hvordan vi kan Det sætte kan dig de af, komme din på, du kan få en helikopter på en eller anden måde. Nej, men man må... de bliver sure, hvis man flygter i luften. Hvad? Jeg har været i suppen før, fordi jeg flygtede til luften. Det kan de ikke lide, det bliver de meget gale. De har sgu da selv helikopter, mand. Ja, men de har jo ikke en chance for at få den ud, når vi bare kører ned på luften. Det er jo ikke vores problem. Nej, men... Altså, jeg vil bare lige sige fair nok... Skal vi køre op her? Skal vi køre op her? Skal vi køre op her til højre? Nej, vi har ikke offroad dæk på. Det er sgu da rigtigt nok. Kørt sådan et hold næste gang, så vi kommer ud på den der motorvej ned langs kysten. Okay, så det er faktisk både en normal patruljevogn, Så og kører de har venstre, motorcykel, venstre, så vi og svinger de har over. offroad med. Fuck, de har det hele. Ja. Og vent. Jeg køber dig ikke. Vi skulle nok have taget... Jeg håber, du har fundet nøglerne til den her bil her. Det mener jeg, har. Fordi hvis den går ud, og du ikke har nøglerne, så er det kogt. Der skal vi ikke noget. det... Du er tæt på. Nu er du kommet... Hvor fanden er motorcyklen er væk? Ja. Jeg tror, de fik et andet opkald. De er ikke sirener. Skal jeg break-check dem? Nej, bare sige, vi vidste ikke, det var en jagt, fordi I havde ikke sirener på. Fuck! Idiot. Det var sjovt. Hvad fuck gør vi, boys? Jeg ved det ikke. Nej, det kan vi heller ikke engang. Der var jo et tidspunkt, hvor man kunne købe dykkerudstyr, og så kunne vi jo... Hold da kæft, hvad fanden sker der, mand? Hvad fanden laver I, mand? Hvad fanden laver I, mand? Hvad fanden? Det er jo forbandede politibetjent, Hvor mand. fanden, det er jo Clement, den forbandede politisnu. Fanden Københavnsny. Ja, hvad fanden laver han her i Sønderjylland, mand? Ja, hvad fanden laver han her i landet, mand? Vi skal op på togskinnerne, tror jeg. Hvad fanden, det er jo Ayub, den forbandede udlandets fucking... Det er jo den forbandede parker. Den forbandede plærker, mand. Hvad fanden laver du her i Danmark, mand? Venstre her, og så kør af, venstre, kør af. Han gør det næsten galt. Ej, vi skal ud og lave et flyvehop, tror jeg. Det er sådan, vi er med. Nej, det må vi ikke. Pas på. Det må vi ikke. Vi må ikke lave flyvehop. Hvorfor ikke? Jeg så, der var... Tilfældigvis så jeg en, der skrev i Los Chatters, om man måtte bruge flyvehoppene under eftersætninger. Så sagde den fedeste... hvad hedder han? Den fedeste Carsten... nej, det må man ikke. Nå. Jamen, Carsten, han er jo... Det er fordi Carsten ikke selv kan bruge op det, fordi han er så tyk. Når han sidder bag i bilen, så stejler den. Ja. Det er lidt af min drift truck. Ja. Det var fysisk dykkerudstyr, og så svømme ud under Human Labs. Nej, fordi vi må ikke svømme. Det er et regelbrud jo. Vi må ikke svømme, vi må ikke flygte til vands. Lige meget hvad, lad være med at køre ned på havnen. Havnen eller hvad? Ja, vi skal ikke ned på havnen. Ikke ned på havnen. Når vi først kommer på havnen, så kommer man ikke ud igen. Det er så lukket. Ja, vi skal ikke ned på havnen. Nej, jeg kører bare på broen. Ja, super. Det bliver 100% ender med, at vi bliver taget. Har du brugt det der med at sige, at vi aldrig nogensinde har været i fængsel for? Jeg tror, det slutter i dag. Ja, det tror jeg. Du skal have cuttet ind igen der. Okay, det var det klart. Og så tilbage igen. Okay, han er ikke dum, Gutter, efter klokken 5, ikke? Ja. Der kan vi lave, der kan vi lave pengetransport og røverier. Det skal vi.
Okay, det skal vi gøre, faktisk. Hallo! Fuck, jeg håber, han væltede. Kan du ikke være sjovt at Hvad tror du har gang i, hva'? Hvad tror du har gang i? Hvad laver du? Hvad laver du, mand? Hvad tror du lige, du har gang i? Break check. Ej, vi er så køgt. Break check ham. Yes. Break check ham, break check ham. Det kan vi sgu da ikke her, dummer noget. Jeg skal bare køre op til Kalle og sige, vækker det her minder? Ja. Dum, han stejler på den der motorcykel. Ej, du skulle have break check ham der. Jeg kan ikke... Oh, shit! Woohoo! Vi må... Ej, Nej. We're good. Fuck, mand. Hvordan gik den ikke ud? Ja, det forstår jeg da ikke. Ej, Det var mig, der ramte jeg altså kun en bænk. Okay, så derfor. Ja. Fordi for mig, der ramte du en væg og 2 vægge. Femmer nede, det skal regne. Jeg ringer til Pablo og skaffer en getaway car. Jamen, fordi hvad fanden er det egentlig, vi målet hernede her? Altså, hvad har vi overhovedet af muligheder? Det vil man køre indtil de synes, det er for kedeligt. Vi har brug for, okay, det vi har brug for, det er, vi har brug for Sanchez, så vi kan køre op Hej, Rahman. bjergene. Har du en hurtig firmandsbil? Nej, spørg om man kan stille motorcykler eller et eller andet klar til os. Har du mulighed for at stille 3 motorcykler klar? Ja, vi Helst offroad, helst offroad. Helst offroad, vi er lige på flugt fra politiet, så... Nej. Power search, hvad fanden er det? Ja, det er fedt. Kan du skaffe 3 af dem til om 10 minutter? Nej, 5 minutter. Du er tæt på, mand. Jeg er for god til at køre. Du kan ikke gøre det der, mor. Respekt for dig, altså. Du gør det godt, mand. Ja, det troede jeg var. Vi skal bare holde ned på drive om 5 minutter. Skal vi være på driveline om 5 minutter? Super. Jeg er ved med at prøve at lægge og bøge-check. Hey! Nej, det var ikke mening. Der er brand i Lego City! Det var ikke mening! Jeg råber, det ikke var meningen. Han skaffer 3 motorcykler. Hey, Habitant! Der er brand i Lego City! Der er brand i Lego City! Der er brand i Lego City! Hey! Der er brand i Lego City! Hold ind her, betjent. Hold ind! Du er anholdt! Ja, jeg er anholdt. Du er anholdt! Hold! Nej! Oh! Hey! Hey! Han stiller 3 hurtige motorcykler klar til os nede på driveline. Super. Se, jeg skal starte dem. De skal være startet, når... Hey! Hey! Der er brand i Lego! Hallo, lad mig lige tage... Hallo. Lad mig lige tænde på noget musik hurtigt. Ja, du kører bare. Ja. Skynd dig! Jeg er med igen. Hey! Yes. Fuck, drenge. De er nede på driveline 15-17. 15? Hvad er det 17, den er 15-12 nu, så ikke endnu. Du skal ikke være der. Nej. Hey! Der er brand i Lego City! Hvor kæft, det er vi her. Ej, det gør det ikke, Du har ikke kørekort, hold ind! Hallo, jeg har heller ikke kørekort. For helvede, vand! Hold ind, mand! Er du dum eller hvad? Så følger vi kørekort, vi følger sgu da loven. Ja, det er bare ham, der er den følsoms bilist lige nu. Ja, jeg er et pit. Kan jeg pit, sagde han lige det? Det tror jeg. RPTVT har jeg mulighed for at pit den MC-betjent. Skifter. Kan vi gå på deres radio? Fuck, han blev sendt væk, han gjorde. Det var fandme din egen skyld, jeg drejer, du skal give mig plads! Fuck, du flyer, mand, hvad så? Hvad så, Prospect? Okay, hvad så? Okay, Walter, vi tager den. Okay.
Okay, Wallah, vi tager den. Jeg sender Ayub på dig, Det er en mand. blindgyde, det er en blindgyde. Nå, fuck. Ned her. Til højre. Ja, ned der. Fuck, man, jeg blev bange. Ja, Ej, han sætter spikes. Ja, det kan han ikke nu, mand. Du kan godt tage det der. Jeg sad lige snart med mine modder, det var derfor. Ja. Altså selvfølgelig over mine telefoner, de havde i hånden der, som jeg alle sammen så. Ja, altså. Nej, Kæder, flyt dig! Så, mand! der brænder, man. Vi skal frem. Der er brand i Lego City! Kør op til ejendomsmælerne tilbage. Hey! Der lå en fed Audi der. Altså det er lort, vi er først er klar 17. Ja, det er lige 2 minutter. Nej, det er lige 3 minutter, der lige skal brænde sig ind. Hold da kæft, han var lige ved at dø der. Jeg sørger, inden vi skifter til motorcykel, ikke? Og så skal vi have påkørt den der betjent. Okay, det gjorde du der. Hold ind, du kører som en sindssyg, mand. Fuck, du kører syg i hovedet, mand! Er du dum eller hvad? Er du syg i hovedet? Hold fast, mand. Spørg de her fucking cykler, de er klar nu! Så. Godt, I er færdige i branchen, det mener jeg. I er færdige. Fuck dig, altså! Ja, sut min prik, mand. Fuck dig, altså! Jeg gider ikke sutte på et regnorm. Nej, vi bliver pettet nu. Ja, jeg tror det også, de tog det som et pit, da det var, du kørte ind i betjenten. Ja. Nej, de er ikke klar endnu. Sidste omgang rundt. Lige en omgang mere rundt. Negativ. Ej, vi bliver 100% taget. Vi kører lige lidt væk, så vi har tid til at komme op Fuck, i jeg håber, cyklerne. de der motorcykler, der de jo løst op og helt pisse, så man ellers så græder af det. Jamen, jeg håber også, politiet de lige giver os lov. Hvilken rute kører vi så? Det ved jeg ikke. Vi er bare hver for sig, Ja, split up, det er bedst. Ej, det er sjovt, hvis vi kører sammen. Jamen, Lige til at starte med, kunne vi godt. Chancen er bedst, når det er, vi ligesom splitter os op. Fuck, hvad nederen ham, der får... De er klar nu. Okay, super. Fuck, det var nederen at være ham, der har MC-betjenten efter sig. Okay. Vi kommer lige på en lille omvej. Ned til driveline. Ja. Husk ikke at have spændt senere. Ja. Jeg venter lige til du går ind på pladsen, i hvert fald først med noget til. Og der holder de jo. Det var fedt. Ja. Nej. Yeah! Nej! Hvor er det vigtigt? Nej! Blev du taget? Nej, jeg blev påkørt. Jeg er væk! Vi er væk!